Hvordan kan du gøre det? Det er sådan en trick, ikke? Det gælder om at købe et spise usundt og kød. Nu er det jo i gang. Nej, det er ikke meget. Det er 2 år i gang, og så lige så kommer skole hjem, og det gælder mig også. Til højre for helvede. Hold nu op! Jeg laver heller ikke noget. Hallo, hvor meget tror du, jeg bevæger mig i hverdagen? Lav stunts! Absolut. Ikke engang når du på arbejde. Nej, kig på det her. Bare jeg skal gå op i byen, og der er ved cirka 400 meter. Jeg kan være op i byen, og op til værtshuset. Det kan jeg ikke med nu her. Min er falder heller ikke. Ham der graver, jeg ikke også. Ja? Og ikke rigtig det. Der er sådan en lille gravmaskine, og så er en kæmpe mave, der hang ude foran næsten. Thomas, du skal lidt lidt over højre, tror jeg. Hvordan har jeg fået det? Hvad hedder det? Biler i munden, Thomas. Det kan jeg ikke rigtig dyre om. Hvad? Ja, det er ret. Det er Martin, der står ude. Hvad var det, du var ved at gøre? Nej, det var Jakob, der var godt. Nej, det var ikke det der. Hvor er det ikke, jeg har? Det er sådan virkelig en fed mand. Hvad så? En mave, du ved, den der jeg tænkte, at jeg skulle fortælle om det. Ja, det er her. Hvis der mangler de der 10 tænder. Ej, de minutter, vi sidder ikke med rej i hånden. Jo, jeg gør. Og så drikker de der 5 liter kaffe om dagen, og så de der 6 højere. Jeg kan godt finde det der, de bruger det der ved bus. Åh, det kan du. Bare begynd at gøre. Kommer i den kanonkugle efter mig. Au. Så er jeg stået. Nej, det tror jeg ikke, jeg prøver at stå. Hvor du lægger den?